Hej. I dag vil vi kigge lidt på vores platform, vi bruger til kørekortholdene. Det hedder KøreKlar. Inde i KøreKlar har vi nogle kurser. Når vi kører et lastbilhold, kigger vi på lastbil Løgstør, hvor vi har vores setup. Altså vi har delt lektionerne ind, så de passer til den lektionsplan, vi kører efter. Går du ind i de forskellige lektioner, har du alle de ting, du skal igennem i de forskellige lektioner. Her i lektion 1 og 2 kan du se, jamen det er alle de kapitler i undervisningsplanen, vi skal igennem. Der er nogle forskellige tests, som I kan se, test 1 og emneprøve. Og så er det lavet sådan på den her platform, at man skal igennem dem alle sammen, inden man kan gå videre. Jeg er logget ind med en administratoradgang, så jeg kan administrere eleverne, og jeg kan se, hvor langt de er nået, og derfor kan jeg også hoppe i de forskellige lektioner. I kan se, her hopper jeg videre fra lektion 1 og 2 til lektion 4 og 5. Den opmærksomme vil nok sige, hov, lektion 3 mangler der. Ja, det gør den også, og det er fordi lektion 3 er en praktisk lektion, altså en lektion, der foregår ude i bilen. Så derfor er den ikke herinde. Det er kun de teoretiske lektioner og alt det, vi skal igennem. Og det vi kigger på her, jamen det er fuldstændig alt det, der står i undervisningsplanen, vi skal igennem, og det er faktisk også det, som vi går igennem på tavlen med eleverne, når vi har den lektion. Men her har de mulighed for at gå ind og se det, enten som slideshow her, eller som videoer, eller få det læst op, eller hvad de gerne vil. I kan se, når jeg bladrer her, så kommer der billeder frem, der står noget tekst, og det kan så blive læst op. Og den lektion, synes jeg jo, det er jo helt fuldstændig fantastisk i forhold til at skal stå og fortælle dem det. Det er fuldstændig det samme, som jeg vil fortælle, som kommer her, men her kan de selv sidde med det og tage det i den fart, i den hastighed, i den progression, som eleven ligesom kan forholde sig til det. Og der er billeder på, og de kan forstørre billedet, og de kan se, hvad der er. I kan se, der står jo ganske lidt, inden den går videre. Og der er et billede, der passer til lige nøjagtigt den tekst, som man gerne vil have. Det synes jeg, der er det gode ved lige nøjagtigt den platform, vi har her. Og det var egentlig bare det jeg vil vise jer. Det var der, jeg vil trykke. Der kan I se, der har vi har ud over lektionerne har vi nogle emneprøver her, og til sidst har vi nogle evaluerende prøver. Og det er simpelthen teoriprøver. Når de har været igennem det meste af teorien, så kan de begynde at tage de her teoriprøver. Og så har vi det, vi kan kigge på også. Og det er som supplement til de teoriprøver, evaluerende teoriprøver, vi kører på traditionel vis med dem også. Så det er en måde at gøre det på. Og det bruger vi rigtig meget i det her, i vores lastbilundervisning her. Så jeg håber, I har nydt videoen. Tak for i dag.